Hej, mit navn er Per Christensen, og jeg er direktør her i Aarhus Airport. Vi har brugt det sidste halve år på at lave en række forbedringer og ombygninger af vores lufthavn, men også gjort klar til fremtiden. Jeg vil nu tage jer med en tur rundt i lufthavnen, så I kan se, hvad det er, vi arbejder med og hvilke planer vi har. Et af de steder, hvor der ikke skal opstå kø i en lufthavn, det er security. Derfor har vi investeret i en ny security, der lever op til nyeste internationale standarder, og hvor vi kan sikre os, der er over 900 passagerer i timen, der kan gå igennem hurtigt. Jeg sidder nu her i vores midlertidige afgangsområde. Et område, vi har skabt til jer med lækre hagemøbler, med henblik på at sikre, at I har en rigtig god oplevelse, inden jeres fly går. Jeg sidder her også for at fortælle jer historien om, at når I kommer her til næste sommer, så i det rum her, der åbner vi faktisk 500 kvadratmeter shop, og samtidig med, så åbner vi også op for en række nye spisesteder. Vi er netop i gang med at ombygge forpladsen. Det er selvfølgelig, fordi vi skal have plads til endnu flere fly. Vi har jo stadigvæk en ambition om at nå 1,5 millioner passagerer. Bag ved mig, der er vi faktisk i gang med at bygge nye passagerfaciliteter, således vi får plads til alle passagerer. Der kommer til at være 7 gates, således at det er muligt at board 7 fly ad gangen her i lufthavnen. Vi står nu her foran den tidligere gate 1. Her er vi i gang med at bygge et stort lejeland med den vildeste rutsjebane. Og samtidig med nede i vores kælder, så er vi faktisk i gang med at bygge en stor indendørs fodboldbane og sætte en flysimulator ind. Vi står nu på parkeringspladsen foran den gamle ankomsthal. Her er vi i gang med at bygge en ny politistation i stueetagen. Og på første sal, der bygger vi nu et lækkert lufthavnshotel med 38 værelser. Vi glæder os til, at der kommer endnu mere gang i luftfarten, således alt det, vi har skabt, det kan komme jer til gode. Vi glæder os til at se jer her i vores lufthavn.